disse minder omkring fodboldlandskampe i parken en grundlovsdag. Ville nostalgien stoppe op og tænker på Danmarks Sovjetunionen 1985. Dansk sejr 4-2, solskin og højt humør. En uforglemmelig dag. Velkommen i parken denne grundlovsdag. Solen skinner, og så langt er der i hvert fald en parallel. Danmark mod Kroatien. Sidste udkald inden EM-slutrunden starter i Portugal. Om 9 dage går det løs. Danmark skal møde Italien i den første kamp. Og et møde med kroaterne i denne, på denne vidunderlige dag her i parken, Jan Mølby. Et møde, en venskabskamp, siger man godt nok. Skidt med resultatet, siges der meget om. Bare vi ikke taber eller spiller uafgjort. Ja, sådan er det gerne med venskabskampe. Jeg tror, vi får se velspillende, veloplagt dansk landshold, der får en mulighed for at tage afsked med publikum, før man skal til Portugal. Og jeg forventer en stor præcision her i dag. Også fordi Kroatien er ikke så gode, som de har været for måske 3 eller 4 år siden. Men som jeg sagde før, jeg forventer en stor præcision af de danske spillere. Og et dansk hold, som måske vil spille lidt forsigtigt. Vi skal ikke have flere skader. Det skal vi selvfølgelig ikke. Men alligevel en venskabskamp på hjemmebane, som man gerne vil vinde. Og det tror jeg også, vi kommer til. Det er selvfølgelig ikke helt det samme, som når man spiller turneringsfodbold. En venskabskamp er trods alt en venskabskamp. Men jeg tror alligevel, det bliver gået lidt til den. Det forventer han. Og landstræneren. Sådan er Morten. Der skal gås til den. Vi er her alligevel. Vi skal spille i 90 minutter. Så kan vi lige så godt få noget af det. Kommer fra en landskamp i Tallinn mod Estland. En skuffelse rent, skal vi sige, indstillingsmæssigt fra spillerne og 2-2. Ja, men altså, hvis man selv har været professionel fodboldspiller, man kender til det, ikke også? Når det ikke handler om point og en næsten ligegyldig venskabskamp ude i banen, så kan det godt være svært nogle gange, og selvfølgelig en kæmpe kamp for Estland. En af de største, de nogensinde har haft, og flot resultat for dem. Så det tror jeg ikke, vi skal lægge for meget i. Det vigtigste var, at Christian Poulsen og Daniel Jensen fik lov til at spille lidt sammen igen. Jeg tror, kampen i dag vil give os nogle flere tegn på, hvad vi kan forvente under slutrunden. Vi kommer tilbage til den danske startopstilling om lidt. Spillerne tripper for at komme ind i parken, som vel har en ramme på omkring 30.000 tilskuere, og som vi kunne se det på billederne, strålende bankende sol i København. Det så skidt ud i formiddagstimerne med regn og sorte skyer, men nu ser det ud som om, at alt er, som det skal være, en grundlovsdag. Der har været gang i den i Fælledparken, rundt om parken, og der bliver forhåbentlig også gang i den indenfor om et øjeblik. Modstanderen er altså Kroatien, som vi har mødt 4 gange tidligere. Vi mødte dem i VM-slutrunden i 96 i Sheffield, så tabte med 3-0. Vi mødte dem i Split i 97 i en VM-kvalifikationskamp 1-1. Vi mødte dem i København i returkampen i VM-kvalifikationen 3-1-sejr. Og endelig i Split tilbage i 99, hvor Danmark vandt 1-0. Thomas Helveg har været med i alle 4 kampe som den eneste. Kroatien, der skal møde Schweiz, Frankrig og England, når det går løs ved EM-slutrunden. Og altså et dansk hold på vej ind til det, der bliver landskamp nummer 5 i år, og den sidste indholdet på mandag drager afsted til endnu mere varme, endnu mere solskin helt nede på sydkysten i Portugal, Algarve, nærmere bestemt hovedstaden i regionen, nemlig Faro. Det er hovedkvarteret. De 3 danske kampe mod Italien, Bulgarien og Sverige skal alle spilles op nordpå omkring Porto. Her er det København, og her er feststemning. Ikke på bænken, hvor Martin Jørgensen endnu en gang sidder småskadet, en skade i låret, har holdt ham ude, både mod Estland og altså desværre også i dag mod Kroatien. Nationalhymne for 4,5 millioner kroater, en selvstændig nation,
fra det tidligere Jugoslavien siden 1991. Billedmæssigt her i parken og nationalhymnen, som vi forhåbentlig hører mere end tre gange under EM-slutrunden i Portugal. En dansk holdopstilling, som er her. Startopstilling, som jeg i hvert fald havde ventet den. Altså ikke plads til Ebbe Sand, selvom hans formkurve er stærkt stigende. Ikke plads til Gravesen fra start. Han har karantæne, når vi møder Italien om 9 dage. Og Martin Jørgensen også udenfor med en skade, som vi lige så sidde på bænken for et øjeblik siden. Thomas Jørgensen i målet, Thomas Helve, Martin Laursen, René Henriksen, Niklas Jensen, Daniel Jensen, Christian Poulsen og Claus Jensen. Og i front Dennis Rommedal, Jon Dahl Thomasson og Jesper Grønkjær. Jan, det er startopstillingen mod Italien, bortset fra måske Martin Jørgensen i stedet for Rommedal. Ja, det tror jeg ikke er utænkeligt, og det har vi også vidst i et stykke tid. Selvfølgelig er det altid snak op til kampen om. Lige netop på grund af, at folk er i god form som en Ebbe Sand. Men jeg tror, han har valgt den rigtige holdopstilling igen. En midtbaneprofil bestående af 3 spillere, 3 styk, der har været meget på tale. Og snakken styrket, fordi Thomas Gravesen har karantæne, fordi Morten Wihorst er blevet skadet. Daniel Jensen startede de 4 seneste landskampe, men har blot spillet 6 landskampe alt i alt. Han får en central rolle i dag og i slutrunden. Christian Poulsen, hans sidemand, de spillede sammen for første gang på landsholdet i Estland. Det gik op og ned. En landskamp i denne sæson, eller i år, er det blevet til for Christian Poulsen. Det var netop den mod Estland. Og så Claus Jensen, der altså er valget på den offensive midtbane. Alle 4 landskampe i 2004 fra start, og altså også i dag Charlton-spilleren Claus Jensen. Det er i høj grad det, at fokus kommer til at ligge i dag. I hvert fald i første halvlejen her. Der er stort set fri udskiftning, men vi vil se Morten Olsen køre så længe som overhovedet muligt. Med sin startopstilling her, altså omkring en times tid, går jeg ud fra. Her har vi Kroatiens hold, der består af udelukkende spillere fra udenlandske klubber. Sådan er det også tilfældet med det danske hold. Et kroatisk hold under opbygning, kan man godt sige, men altså med i slutrunden, der starter mod Schweiz for deres vedkommende. Og ikke decideret brugbar, hvis vi tager modstanderen til Italiens kampen, men måske mere til Bulgarien og Sverige som modstandere. Den spillefasong og stil, som kroaterne har. Ja, det er ikke utænkeligt, at vi kan bruge den til noget i hvert fald. Og spørgsmålet er, hvor opsatte de er til sådan en kamp her, Kroatien. Selvom selvfølgelig, hvis de får lov at få plads, teknisk fremragende fodboldspillere. Men de har vel også ret beset noget at spille for. Der er også nogle startopstillingspladser, som skal deles ud af den kroatiske landstræner Otto Baric. Christian Poulsen, god aflevering frem mod Jesper Grønkjær. Inden på midten kommer Jon Dahl Thomasson. Grønkjær til Jon Dahl, der kommer der. Ui! Ja, han troede ikke, at den ville blive misset af Simonic. Nej, det tror han ikke på, men da han først får chancen, så skal han score. Men det bliver selvfølgelig lidt overraskende for Jon Dahl, men en god dansk start. Dejlig åbning på inden for et minut. Med den gode aflevering fra Christian Poulsen. Grønkjær her. Og altså ligesom mod Estland, starten i venstresiden, og så en pænt stor chance. Halv sol, halv skygge. Han er et halvt skridt for langt frem, Jon Dahl. En samling danske spillere, der var meget skuffet over deres egen indsats mod Estland sidste søndag.
kaptajnen René Henriksen. Dennis Rommedal er tilbage til Thomas Helveg. Et kroatisk hold, der spiller med faktisk to stopper og en libero. Og spiller vi godt kan lægge mærke til. Han kan godt gå hen og blive en af EM's store spillere, nummer 9, Dardo Proso, som netop her i sommerpausen skifter fra franske Monaco til skotske Glasgow Rangers. Det var ham, der med to mål mod Slovenien sendte Kroatien i slutrunden i playoff-kampene. Og det var ham, der lavede fire mål i 8-3-sejren Monaco Deportivo La Coruña Champions League. Bemærkelsesværdigt. Claus Jensen her spiller sin landskamp nummer 30. Altså startede i samtlige landskampe i 2004. Frispark til Thomas Helveg. Og der spiller sin landskamp nummer 84. 32-årig Helveg. Daniel Jensen til storebror Niklas Grønkær og René Henriksen. Grønkjær, Niklas Jensen, og så er Jon Dahl gået i dybden overfor sig Simonic. Han har faktisk en klubkammerat, han også kommer til at konfronteres med undervejs, Jon Dahl, nummer 2, Dario Cimic fra Milan. Martin Laursen her, som netop har skrevet kontrakt med engelske Aston Villa. Og der havde vi netop Cimic. De havde et drømmehold for år tilbage, Kroatien. Sprængfyldt med individualister. Måske mere enere end holdet. Men til gengæld så var det altså spillere, der virkelig kunne noget. Prosineski, Suka. Vi så det selv under EM i 96, hvor de totalt klædte det danske landshold af 3-0. Og det lever det her hold selvfølgelig stadigvæk i skyggen af de spillere, og det er også kun rigtigt, at man gør det. Kvartfinalen nåede de ved EM i 96 og blev nummer 3, altså vandt bronze ved VM i Frankrig i 98. Ja, de spiller defensivt, Kroatien. De står langt tilbage på banen. Her har vi omtalt Proso med nummer 11, er det Sokuta fra portugisiske Benfica. Godt venstrebenspark han har. Han har lavet 11 mål i 29 kampe i den portugisiske liga i denne sæson. Man kan også se det, så snart han fik bolden, så prøver alle angrebsspillere at lave plads til, at han kunne komme frem og få skud fra afstand. Og når modstanderen spiller med så mange bag bolden, som kroaterne gør her, ja, så er nøgleordet naturligvis bredde og tålmodighed. Selvfølgelig også, men altså, det er meget vigtigt for vores spil, og den måde, vi spiller på, det er den offensive midtbane. Og i dag, og det har været i de fleste kampe, er Claus Jensen. Det er vigtigt, at vi kan få ham med i spillet. Helveg. Det er lidt skidt, det han forlader der. Og han forlader sin plads, og samtidig så misser han altså en aflevering. De fire kroater. Daniel Jensen dækker med på højre bakken.
Prosso. Og god afslutning fra Niko Kovac fra tyske her til Berlin. Man så lige, hvor hurtigt de omstillede sig, Kroatien. Helvede taber bolden. Der har han 3 medspillere og 7 modspillere, og så går det hurtigt op i den anden ende, hvor man lige pludselig er i en situation. 4-4. Og hvis den er inden for målrammen, så når Thomas Sørensen ikke. Faktisk er der Jørgens Park, hvis den skal være helt ja. Reelt. Den rammer René Henriksen. Dommer Fritz Stucklick fra Østrig. Christian Poulsen, Claus Jensen i kamp med Simonic. Pasningsspillet var et af de ømme punkter i kampen mod Estland. For dårlige afleveringer, det tog for lang tid, det danske opspil. Det er mangel på koncentration. Og det kommer der gerne, eller det kommer der nogle gange i sådan nogle kampe. Det tror jeg ikke, vi skal være bekymret over for. Niklas Jensen. Dario Cimic. Med Olic bremses af Christian Poulsen. Claus Jensen, Thomas Helveg, yderst til højre har han Dennis Rommedal. Det bliver altså også et lidt andet midtbaneopspil uden Thomas Gravesen, for der kommer heller ikke de der diagonalafleveringer, det, som han er mester i. Det var der en mulighed for lige netop i det der kontraangreb, hvor Jon Dahl lægger den tilbage til Claus Jensen, og der var det lange skift over til Grønkær. Det var den rigtige aflevering. Så det går lidt langsomt i opspil, når han ikke er der, Thomas Gravesen. Morter bremses af Jesper Grønkær. Og får frispark. Billig frispark. Her. For engelske Portsmouth. Jeg tror, det er den lille Bialika. Vi skal ud for at sparke den. Det kan godt give et problem for Danmark, det her. De har nogle store drenge. Der kommer med frem. Vi skal lige have Jon Dahl og Jesper Grønkær lidt længere tilbage. Nu er René Henriksen, der fik hele det væk. Kovac. Og en anden Kovac. Norobat med nummer 5. Mourner igen over for Niklas Jensen. Og nyt frispark. Landstræneren i billedet, Morten Olsen. Med landskamp nummer 43. Og så vi lige skyggen af træner Baric. En gang Martin Laursen, der får blokeret. Jon Dahl. Olic i kamp med Christian Poulsen. De er da meget friske til at afslutte i hvert fald. De er ikke fange for at knalde til den. Men jeg synes, de er friske i deres opspil.
de holder godt på bolden, de spiller den rundt hurtigt, holder den væk fra Danmark. Og når de så får mulighederne, det er lige om det er en forst- eller en midtbanespiller eller en angriber. Den første tanke, de har, det sparker mod. Tre af deres nøglespillere har Bardic her måtte undvære. 71-årig landstræner Rapaj, Tudor og Leko, som normalt er med i stærkeste opstilling. Alle skadet. Grønkær nu på højre fløjen. Rommedal over til venstre. Claus Jensen. Helve. Åbning over hos Niklas Jensen. Jon Dahl. Og lidt for løse afleveringer. Lidt for, desværre lidt af det, vi så også mod Estland. Lidt for omstændigt, er det ikke det vores spil? Men Claus Jensen skal tage den med, og det er Jon Dahl i dybden. Det er godt spillet og godt løbet af Jon Dahl. Han bliver lige lidt uden tempo. Nej, to gode detaljer. Og det går altså stærkt derovre hos den lille Olic. Presso. Og han kommer væk fra Martin Laursen. Fire gode direkte offensive kræfter, de har i Kroatien. De to angriber, de to kantspillere. Og det må også gøre på et eller andet tidspunkt, der vil blive plads til Danmark inde på de centrale midtbanepladser. Dengang kom han væk fra Simkovic. Får en frispark. Dengang ville han ikke have haft det, Grønkær. God fordelen, ikke? Fordelsreglen, så kører vi videre. Han er meget fokuseret på anden end fodbold lige i øjeblikket, Jesper Grønkær. Ja, der er nok at tænke på lige nu. Jo, Dahl. Sådan. Men Grønkær var det, undskyld. Helve. Nå, Dan, så lad bare bolden arbejde. Grønkær. Spillet lidt mere end et kvarter. Og nogle gode danske muligheder. To gode chancer. To rigtig gode chancer. Den sidste, vi lige så her, Grønkær. Tilfældig, at målmand rammer. Eller lykkes ham at redde den med benene. Men godt spil igen. Christian Poulsen. For helvede. Som sagt, han har nok at tænke på i øjeblikket. Vi får lige muligheden her til Grønkær. Rent det er jo perfekt forarbejdet for Grønkær. Lægger den ret, til rette for sig selv, og Christian Poulsen træder væk. Men altså meget at spekulere på. Ny træner, mens han har været i Vedbæk hjemme i Chelsea. Og han har sagt lige fra starten, at han skal skære truppen ned. Vi skal kun have 21 mand. Og der må man nok sige, at Grønkær hænger på et yderligt mandat. Selvom han har spillet meget i denne sæson. Også fordi man har et tilbud, har man ikke det for Birmingham allerede.
der ligger på bordet, så det er ikke utænkeligt. Men selvfølgelig Jesper vil gerne blive og prøve at imponere en ny træner. Rommedal. Helvig kommer med ud til højre. Skidt aflevering fra Rommedal. Olic. Det er en spøjlemand, Olic. Der er noget gang i ham. Også se det den måde, de gerne vil spille på. Overspillet kommer ind på deres egen bane lidt højere side. Så er det langt skift over til venstre. Så skal indlægget komme. Og så er de to store angriber der. Plus Mornar, som spiller ud til højre. De skal så komme ind og se, om de kan komme til afslutninger. Ja, det er tunnelen på Niklas Jensen. Giver plads til Mortner. Godt indgreb fra René Henriksen. Lidt kroatisk frispark. Mona. Og et mere. Grønkær. Jeg ved ikke rigtigt. Jeg synes, han virker en lille smule frustreret. Ja, Grønkær. Ja. Det er andet frispark, han laver i det område mod den samme modspiller. Giver dem igen mulighed for at få de store forsvarsspillere med frem. Rønne Henriksen står på rette sted. Jon Dahl, godt spillet, for det er en svær ball at redde, den der. Og det er lidt for tyndt. Rommedal trækker væk fra den. Kommer indlæg igen. Thomas Sørensen. Uha! Det kunne vi se heroppe, for han ikke kunne nå den. Det er god også, aflevering for Olic. Det er også mange gange frustrationer for en målmand. Han har ikke rigtig været med i kampen. Men fuldstændig unødvendigt, han skal derud. Kovac og Helvede foran Olic. 20 minutter med alt for meget kroatisk boldbesiddelse. Sokota. Og Mornar kalder på den over ved fjerneste stolpe. Men det er muligt, de har Kroatien med de spilletyper, de har op foran. De kan også gå direkte og hælde en masse indlæg ind i målfælder og skabe målchancer på den måde. Martin Laursen, Daniel Jensen og René Henriksen, Niklas Jensen, Olic,
Prozo over for Martin Laursen. Stor rutine, udviser han Helve. Godt spil her, Daniel Jensen frem mod Grønkær. Claus Jensen. Grønkær igen. Masser af plads, utrolig meget plads i højre siden. Grønkær til Claus Jensen. Ja, vi kommer kun så langt. Og så er der altså ikke plads længere. Aflevering den sidste ende var for Jon Dahl. Og han er i de situationer, man forventer, at han bare holder på den. Og fortsætter at opspille, i stedet for at smitte dem ikke så let, som han gjorde. Men der er ikke sket nok omkring Claus Jensen. Jelica. Og danskerne forsvarer. Vi forventer vel også, at vi vil se et teknisk godt kroatisk hold, som vi vil være i stand til at holde på den. Men de overrasker mig, de er arbejdsomme. De er meget direkte, når de kommer ind omkring den sidste tredjedel på banen. Det er vel også mere på indstillingen og på netop fighten, at de er kommet videre i forhold til det hold, man altid sammenligner dem med, som var teknisk gode. Sådan virker det i hvert fald, men det virker også som om i dag, at der er en masse af spillerne, der spiller for deres chance. Det ser ud til at være en utrolig gejst på holdet. De snakker meget sammen, der er mange armbevægelser, og alle hjælper virkelig alle. Hvad der sker, hvis de kommer bag 1-0, det ved vi ikke, men så længe dem, der står 1-0 eller 0-0, så er de virkelig oplagte. For 1-0, det kunne den godt have været i faktisk første minut. Stor, stor chance. Jon Dahl og en senere til Grønkær. Dansk frispark. Lidt mere end halvvejs i første halvleg. Pletikosa, stort, stort målmandstalent, der debuterede mod Danmark jo tilbage i 99. Mange store klubber var ude efter ham, og han valgte som en Donetsk til stor overraskelse. Og det er Rommedal. Nu kommer Claus Jensen og overlapper. Med de 4-4, kroaterne. Mona. Den kommer og blokerer det skud. Det gjorde Helve. Og Claus Jensen nede og samler op. Prozo over for René Henriksen. Nej, var de mange dernede, og nu er der pludselig en, der er fuldstændig fri af scoring til Kroatien efter 26, næsten 27 minutter. Et flot mål
fuldstændig udspilning af det danske forsvar, selv ind i det lille felt. Og naturligvis en meget glad målscorer, Sokota fra portugisiske Benfica. En fremragende detalje, han laver her. Det er hele opspillet er godt. Dybdeløbet fra Prosso, og så afleveringen tilbage. Og ja, det målscoren laver her, fremragende detaljer. Afslutningen her, men også den, han laver inden, hvor han trækker langt væk fra Daniel Jensen. Prøv at se, hvor meget plads han har. Vi er i det lille felt. Og Kroatien foran med 1-0. Vi har haft nogle store chancer, men egentlig ikke helt ufortjent det her. Det er det ikke. Nej, de har spillet godt. De har spillet frisk, og der er fire spillere på deres hold. Der er de offensive kræfter. Og de hver gang, de angriber, må gå med frem og tage nogle chancer. Det har de gjort. De har taget nogle chancer i deres spil. Jon Dahl. Grønkjær. Jon Dahl igen. Christian Poulsen. Og så spiller vi lidt for meget baglæns. Vi kan ikke forvente midtbanespillerne. De spiller alle sådan forkert vej. Plads til Jon Dahl med venstrebenet. Alle håber, det er manden, vi må håbe på til EM. Han er desværre temmelig isoleret som målscorer på landsholdet. Med sine 28 mål i 59 kampe. De fylder godt på banen, kroaterne. Kovac. Og det er der, hvor de har været friske, ikke? Hvor store de... Kovac går med. Gram bremses flot af Martin Laursen, Niklas Jensen. Hvor store de egentlig laver banen, når de har bolden. Advarsel til Bjelica. Der er både bredt og der er dybde i deres spil. Og Helve. Og forsøger hovedparten af de knap 30.000 tilskuere at puste lidt liv og selvtillid ind i et dansk hold, der virker lidt frustreret, synes jeg. Og alt for mange af den slags afleveringer, det er simpelthen ikke på landsholdsplan. Det er det ikke, nej. Det er været fra vores to kantspillere, Ormedal og Grønkjær. De giver den næsten modspillerne hver gang de har aften. Og så er det altså svært. Man må også sige, at de kommer ikke i dybden. Der er ikke nogen afleveringer, de kan løbe efter og komme i dybden og få afleveringerne ind. Eller indlæg ind bagved. Ved Kroatien, så... Men man må sige taktisk igen. Kroatien har spillet i Danmark på den ene rigtige måde. Det er altså fornemt
for mange danske slip undervejs. Målscoren Sokota. Mona. Proso. Ej, hvor vi forsvarer. Niklas Jensen, Daniel Jensen, som ikke har set meget til. Det er til gengæld godt sendt afsted, det her Rommedal. Den er svær at kommentere, den ikke det? Ja, de har haft det svært, Daniel Jensen, Christian Borgsen og Claus Jensen derinde. Der er ikke plads. Proso, som trækker ned på midtbanen, længere de ikke har bolden på Kroatien, og det har gjort det svært for de danske midtbanespillere at få gang i noget spil derinde. Ja, det er virkelig fightertyperne, der skal få løftet det danske hold noget. Martin Laursen. Christian Poulsen. Sådan, så kom der i hvert fald bredde på, om ikke andet, Rommedal. Thomas Helve. René Henriksen. Jeg synes, de virker trætte. De danske spillere, det synes jeg også, ja. Det er lidt vi har forventet, at de har virket været oplagte. Men det kan godt være, det er det med vilje, de har lavet en masse på træningsbanerne. De har haft meget hård træning. Nu kommer der et gennembrud fra Olic der, og fra Helve. Og to mand igen inde på midten, og han er lige ved at lave samme nummer, som ved målet Sokota. De skifter hele tiden de to store op foran 9 og 11. Gode kroatiske gennembrud. Claus Jensen, nu må vi vinde spillet. Grønkær. Men som sagt, de har arbejdet fysisk hårdt i træningslejren i Vedbæk. Og trænger, ja, deres kroppe trænger til en pause, og deres hoveder trænger vel også til en pause og en forandring. Og det sker altså med en fridag i morgen, og så ellers afgang til Portugal på mandag. Stort frispark af Thomas Helveg.
8 minutter tilbage af første halvleg i Parken. Den snitter altså hele vejen forbi det danske forsvar. Ja, det er René Henriksen, der får rave til den. Og snyder alle. Et godt farligt indlæg. Uden for billedet så har Morten Olsen dirigeret tre mand frem til det kroatiske hjørnespark. Altså Jon Dahl og de to fløje ligger helt op på midten. Men lige meget. Kroaterne fik plads nok og foran med 2-0. 7 minutter før pausen her i Parken. Målscoreren Olic. Tankevækkende på en dødbold i det danske midterforsvar. Vi så det også i Estland. Det er meget plads. Der er meget plads der, men det er René Henriksen, der står foran. Er det ikke der også? Er det Helvede derinde bag ved ham? Ja, det er skuffende. De har fem mand inde i målfeltet. Kroatien, hvor vi har 8. Så det er skuffende, der bliver den plads. Uha. Lad os håbe, det kan hisse os lidt op. Vi bliver mere aggressiv. Jeg mener ikke, at vi skal sparke modstanderne ned, men vi skal stå lidt længere frem på banen. Og tag det lidt mere alvorligt. Ja, det er også det, men at stå lidt længere frem tilbage, kæmpe lidt mere om boldene. Det vi gør, vi lader dem komme i gang hver gang. Stille og roligt ned det bagerste forsvar, får de lov til at spille den rundt. Og så er de teknisk gode nok til, at de kan spille den frem over banen. Og så igen, så vi bliver med at snakke om de fire offensive kræfter, de har. Men de har virkelig givet os nogle store problemer. Frispark til Jon Dahl. Ja, det efterlader selvfølgelig nogle spekulationer af alt det her, der er sket i de første 40 minutter. Det efterlader mumlen i Parken. Folk går ud og henter øl og vand. Og fodbold bliver pludselig sådan sekundært. Rommedal får et frispark. Der fik vi lidt udfordring. Direkte fra Dennis Rommedal over for tre kroatiske modstandere. Og vi bliver nødt til at have noget initiativ og noget fandenivoldskhed. Claus Jensen på frisparket. Martin Laursen er gået med frem. Det passer ikke godt til os, det der kontrafodbold, de spiller. Fire minutter til det, der forhåbentlig bliver forvandlingen. Pausen. René Henriksen. Martin Laursen. Helve. Plads igen ude hos Morner. Over for Niklas Jensen. Morner.
Christian Poulsen. Og sparker afslutning fra Kovac. Og det er Monkjær. Nå, undskyld, Helvede, er det der. Og det foregår også meget statisk, vores spiller, vores løb. Der er ingen eksplosion i det. Det er der slet ikke, nej. Der sker ikke nok. Rommedal. René Henriksen direkte hen til Proso. Kovac. Og så trækker Sivkovic med. Olic. Sidste to minutter. Martin Lausen kommer på den forkerte side, får et frispark i kampen med Proso. Deres dybdespil er altså imponerende. Det har det været. De holder på den, spiller den rundt. Og der er god fart, når de spiller den rundt. Og så kommer der lige pludselig et dybdeløb. Og der er masser af deres spillere, der tager de der ture, der skal til. Rommedal. Ja, okay. Men der er ikke været et sted på banen, hvor vi ikke har haft problemer. Forsvarsmæssigt har der været store problemer med midtbanen, har vi ikke set noget til. Jon Dahl har utaknemmelig opgave deroppe med de bolde, han får arbejde med. Murner. Væk fra Christian Poulsen. Og et indlæg fra Murner, og den mindste mand kommer til en hovedstødsafslutning. Olic. Der kom der et fløjt, som må kaldes befriende, og masser af andre fløjt fra de 30.000. En lidt skræmmende halvleg. Det har det været. Det har været. Selvfølgelig har man rystet over, hvor dårligt Danmark har spillet med. Jeg er chokeret over, hvor nemt det har været for Kroatien og virkelig giver os store problemer. De fører 2-0. De kunne nemt have lavet et eller to mål mere og haft gode chancer. På nær de første 5 eller 6 minutter, hvor Danmark startede frisk fra hele halvlegen. Hørt til Kroatien, vi ser det første mål her. Fremragende mål af Sokota 1-0 efter godt 27 minutter. Og så det her, det er skuffende. Det billige mål. Ualmindelig dårlig opdækning. Og lige til 2-0. Sådan ser det ud i pausen. Stemningen er ikke, som den var for 3 kvarter siden i parken. Den kan nå at vinde. Vi er tilbage efter en pause. Her står de så for første gang i år sammen. Ebbe Sand og Jon Dahl Thomasson, og det har betydet, at Claus Jensen er blevet offret. Og altså nu som forreste midtbane får vi Jon Dahl Thomasson og Ebbe Sand helt op på toppen. Og bifaldet skyldes, at Thomas Gravesen, styrmanden, som har været meget, meget savnet, må man nok sige, både med kæften og med støvlerne i første halvlejen, og vel også i Estland, er nu tilbage her i parken og spiller for første gang i en måned, hvor han ikke har været med hos hverken Everton eller på landsholdet på grund af en skade. Så sådan det, ser det ud, og så mener også en ændring over på venstrefløjen. Her har vi Jesper Grønkjær tilbage på sin højrefløj, og på venstrefløj er Kenneth Peters kommet ind i stedet for Dennis Rommedal. Altså de tre udskiftninger, eller lad os bare nøjes med de tre indskiftede, for det bliver interessant det her. Ebbe Sand, Kenneth Peters og Thomas Gravesen.
Det gør det da i hvert fald helt sikkert. Jeg ved ikke, om det var meningen, at man vil lave de tre udskiftninger i halvlejen. Det kan være, at det var tungere lidt til det på grund af præstationen i første halvleg. Men alle sammen nogen, der kan give os noget fremover banen. Og måske en Thomas Graversen, som kan gøre, at vi kan få fat lidt inde på midtbanen, hvor vi har været meget, meget, meget anonyme i første halvleg. Niklas Jensen med hjørnesparket. Stadig Niklas Jensen. Graversen. Kenneth Pettis. Han er kommet ind i samtlige fire landskampe i år 2004, scoret mod Estland, og scoret ikke mere i den kamp. Med nummer 20, Kenneth Pettis. Graversen med nummer 7. Ebbe Sand med det sædvanlige 11-tal på ryggen. Jon Dahl. Graversen. Ebbe Sand og Jon Dahl. Dansk frispark. Vældig tynd frispark, men han står langt væk, den østrigske dommer, og vi får i hvert fald muligheden. Står på den forkerte side, dommeren. Det kan han selvfølgelig ikke gøre, for han står bagved. Han kan ikke se forsvarsspilleren her. Rammer bolden. Men god mulighed for Danmark. Og der er Niklas Jensen, der er Thomas Graversen. Må det ikke blive, den ligger til? Den ligger til Niklas Jensen. Og Jensens venstre ben. Der går Jon Dahl og Grønkær yderst i den kroatiske forsvarsmur i hver sin side. Niklas Jensen. Og så kan man sige, jamen vi kan ikke bruge Graversen i første kamp, han har karantæne mod Italien, men han skal jo altså være med i de to næste. Det er lige netop det, han skal spille mere, end han ikke skal spille. Og det er også vigtigt efter en måneds pause, at han får lidt kamp i benene. Stærkt savnet. Modstød fra Ebbe Sand, der efter en meget lang scoringspause, der også blev kaldt en scoringskrise, scorede et forløsende mål mod Skotland her i parken. Forrige kamp på hjemmebane. Udskiftning også hos kroaterne. Nummer 16, Skrana, og nummer 17, Klasnik, er kommet på banen. Og ud og gået kan jeg se Prusso, som har været lidt småskadet op til matchen. Spilleren med nummer 9, der har vi Klasnik fra Werder Bremen. Og ud og gået Morner også, som voldte så store besvær over i den danske venstre side i første halvleg. Graversen. Frispark. Det tror jeg kommer til at betyde, at Kroatien vil blive defensiv i anden halvleg. Prøver at gøre det så svært som Danmark. Forsvandt Danmark, som de overhovedet kan. De føler, de har vundet et kamp, og det er bare et spørgsmål om at få spillet den her anden halvleg. Grønkær. Danmark har kun tabt én landskamp her i parken under Morten Olsen til Bosnien i EM-kvalifikationen. Martin Larsen godt op. Og nu var der selvfølgelig også blive spekuleret meget i, at Morten Olsen nu begyndt at vakle med det, han kunne kalde startopstillingen mod Italien. Altså, skal det være Claus Jensen, eller skal det være Ebbe Sand på den forreste midtbane? Det er nok der, selvfølgelig, de største spekulationer ligger nu. Når man ikke spiller godt, og man taber, så bliver alle kritiseret. Men jeg tror stadigvæk, han tror på det hold, der startede i første halvleg plus Martin Jørgensen til stand på Rommedal. Og det er den opstilling, de har brugt mange, mange timer på træningsbanen allerede. Det laver han ikke om på grund af en rigtig dårlig første halvleg. Det tror jeg ikke på.
Jelica med frisparket. Stimic. Og Korsen. Jon Dahl, så kommer Grønkær. Stadig Jesper Grønkær. Thomas Helve. Det skulle han have gjort, Grønkær. Første gang, da den lå til ham. Angrebsspilleren på vej ind i målfeltet. Og der to gange laver han med finten og kommer tilbage. Så er den chance væk. Grausen, Peters, frispark. Fortsæt til dommeren. Ebbe Sand ud til Jon Dahl Thomasen. Ebbe Sand igen i dybden. Den er ikke offside. Ebbe Sand. Den skal nok være der, Ebbe Sand, men mesterligt reageret af Pletikosa. Godt sammenspil mellem de to. Jon Dahl og Ebbe Sand. Krausen. Christian Poulsen, Kenneth Peters. Ser den lige her igen. Kæmpe chance, Ebbe Sand. Langs jorden, så går den ind, i stedet for at løfte den. Og så fik jeg sagt, at spørgsmålet var, om det var Claus Jensen eller Ebbe Sand på den forreste midtbane. Altså, det er naturligvis Jon Dahl, men det er spørgsmålet, om det er Ebbe Sand eller Claus Jensen, der skal spille. Toppen. Christian Poulsen. Ebbe Sand. Jeg vil tro, i en kamp i Italien vil det være meget mere plads til vores kontraspillere. Der passer Jon Dahl på toppen lidt bedre end Ebbe Sand. Grønkær. Helve, det er igen skidt. Det tror jeg også, han mener. Mister den. Var lige ved at lave mega stor frispark. Ja, det var afleveringen for helvede, der gav Graver så store problemer. Små nemme 5 meters afleveringer, som vi blev med at smide væk. Uden for billedet er Per Koldrup i gang med opvarmningen. Grønkær, det er godt træk det der, og Grønkær, næste omgang kommer Ebbe Sand. Grønkær igen, ikke offside. Peters op, dansk hjørnespark. Igen, der mangler en halv meter der. Ebbe Sand spiller den tilbage ind til Jesper Grønkær. Der lige en halv meter for langt ikke kom til at sparke. Han er ikke offside. Nej, det er den ikke. Indlæg i den sidste, den bliver en svær detalje. Peters med hjørnesparket. Der er jo til Grausen. Graver igen. Der er der plads til Kenneth Peters. Det er godt spark. Jon Dahl, Ebbe Sand. Reducering. Endnu en gang i målscorens rolle. Og det gør folkekravet endnu større. Helt sikkert. Den mand skal tilbage på holdet. Sådan vil det lyde.
22 mål har han nu lavet på landsholdet. Landskamp nummer 62. Ebbe Sand. Danmark tilbage i kampen. Men også den måde, Danmark starter anden halvleg på, er jo selvfølgelig en drømmehalvleg for Ebbe Sand, fordi det vil være dansk dominant, og det vil blive endnu mere nu, og der vil komme masser af muligheder for ham ind i målfeltet. ...30.843 tilskuere, de er godt tilfredse. I hvert fald med anden halvleg her. Sker der noget på højkanten der fra træner Thomas Sørensen. Niklas Jensen. Thomas Helveg. Jon Dahl. Og Graversen laver frispark. I kamp med træner. Martin Larsen, når vi ser lige lidt diskussioner ude på den kroatiske bænk. Graversen frem mod Grønkjær. Grønkjær stadigvæk. Vi får altså de her afleveringer, som der er alle de idé i fra Graversen, og så får vi også armbevægelserne, dem har vi ikke set i hele første halvleg. Altså, han dirigerer, han råber, han skiller ud. Det er også vigtigt at have en styrmand. Afleveringer i dybden. Grønkjær og Ebbe Sand, der kan løbe efter. Og så har vi altså også lidt af det. Eller når det er noget lort, ja, så får de det også at vide. Ja, ja, selvfølgelig. Det skal de også. Dansk frispark. Og en advarsel på linjevogterens opfordring til spiller med nummer 6, Boris Simkovic fra tyske Stuttgart. Det er Niklas Jensen, der sparker frisparket her. Martin Larsen ved fjerneste stolpe. Niklas, der ligger godt. Helveg. Martin Larsen.
Så er der åbning over hos Jesper Grønkjær. Der hænger en kroat inde i det lille felt. Derfor ikke offside. Grønkjær. Skarpe træk. Plads der til Martin Laursen. Store bevægelser. Men stadig dansk. Glimrende ting. Danskerne fastholder. Helve. Kroaterne får frispark. Og så er man godt fra Jesper Grønkjær. Gode detaljer og en god aflevering ind til Martin Laursen, men først på øjen, det ligner sådan en forsvarsspillers. Ja, gode skarpe træk, han tager her. Det kommer en igen. Stop og væk med nummer 16. Så afleveringen tilbage. Og det er desværre den der, der kommer lidt for langt væk. Til afslutningen for Martin Laursen. Helve. Og Graversen, og så kommer sideskiftene. Åh, ja. Graversen. Episant. Vi har fået lagt et pres på kroaterne. Vi spiller i anden her, ligesom om vi spiller på hjemmebane. Står højt op på banen og lægger pres på Kroatien over hele banen og skaber chancer. Det er uheldigt, at vi kun har lavet et enkelt mål. Som er prototypen på det, vi ser fra kroatisk fodbold, topspillerne nu om dage før tiden. Ja, der var de kroatiske spillere placeret i store udenlandske klubber. Og nu er det altså de, skal vi sige, mindre. Han kommer for eksempel auditeret fra CSKA Moskva. Det er russiske klubber, det er klubber i Ukraine, det er ungarske klubber, de tager til nu. Ja, de har desværre ikke været i stand til at finde afløserne for de spillere, de er i 90'erne. Men man kan da se tegningen af et fornuftigt hold her. Og ikke mere spilletid til Olic. Ind kommer i stedet med nummer 18, Rosso, der spiller i israelske Haifa, Maccabi Haifa. Spiller godt 20 minutter på den anden halvleg her. Niklas Jensen. Martin Laursen. Helve. Sent.
Perez og Niklas Jensen. Kan han nå den? Kan han ikke? Igen ser vi, hvordan det bliver viftet ud, bredt ud af Gravesens sideskift. Spørgsmålet om vi kommer til at ødelægge rytmen nu med nogle udskiftninger. En er på vej. Per Koldrup. For femte gang ind i år. Får vi udskiftningen. Per Koldrup med nummer 13 fra italienske Udinese. Den har spillet sin femte landskamp. Han er kommet ind i alle fem. To gange skiftet ind for Martin Laursen, og nu for tredje gang ind for René Henriksen, ny anfører Ebbe Sand. Og Koldrup ind at spille sammen med Martin Laursen. Midtvejs i anden halvleg. Kovac og Ebbe Sand, der følger ham til dørs. Det er lidt synd, vi ikke lige bed os fast der, hvor vi havde muligheden, ja. Hvor vi havde kroaterne på krogen. Udover målet, vi skulle have et par chancer mere. Den er gået lidt flad igen, kampen. Bjelica mister den. Christian Poulsen. Helve. Og Grønkær er stadig en dag til at læse. For den store forsvarsspiller, Simonic. Han var nødt til at vente Helve på, at Grønkær laver det der dybde løb. Og derfor bliver det for snævret. Der havde lidt problemer efter et sammenstød med en medspiller i træningslejren i Vedbæk. Heldigt sammenstød med Jon Dahl. Og var en lille smule tvivlsom til det her. For altså det 34-årige knæ. En hvilepause i hvert fald til næste mandag. Kroatisk udskiftning. Stimović ud og ind med nummer 14, Thomas fra ungarske Fenerbahce.
Og det er jo nu, svingdørene begynder at arbejde ned omkring de to bænke. Og dermed alt det, der kunne kaldes rytme, i hvert fald definitivt forsvinder. Det er godt spillet af Grønkjær. Også godt læst af Pletikosa. Koldrup. Kenneth Peters, som afgjort må sige sig at være et alternativ, hvis Martin Jørgensen ikke spiller på bekostning af Rommedal. Helt klart, selvom han ikke har været involveret så meget i anden halvleg, har han lige været god til at disciplinere til at holde bredden. Og bolden. Også bolden, også det er også vigtigt, at Rommedal og Grønkjær i første halvleg smed alt væk. Får vi en ny i rødt og hvidt på banen. Peter Madsen. I stedet for Jon Dahl Thomasson. Peter Madsen ind og spille sin 9. landskamp. Og kun startede i en enkelt af dem. Har haft en ganske udmærket sæson i tyske Bochum. Lave mange mål og mange gode mål. Han fylder noget, Gravesen, i mere end en forstand. Og spillet stoppet, der ligger en kroat, som vi kan se det her. Jeg ved ikke, hvor meget vi skal hæfte os ved det, men det er jo en lidt speciel opstilling, vi har lige i øjeblikket, hvor vi spiller med både Peter Madsen og Ebbe Sand. Det er vel også tanken, hvis man spiller mod Bulgarien eller Sverige, at man skal frem og vinde en kamp. Vi skal have nogle flere offensive kræfter på banen og et alternativ Peter Madsen, som altid kan komme ind og lave et eller andet specielt. Og det er jo lige netop sådan en kamp, vi har nu, ikke? Graversen, han snakker med medspillere, modspillere, dommer. Nu vi mangler 17 minutter. Koldrup. Christian Poulsen. Jeg har lavet et kæmpe stykke arbejde, Christian Poulsen. Han mangler lige at blive slippet lidt af igen, det kan man sige, blive lidt skarpere. Han har altså også været meget væk på grund af skader hos Schalke 04, og i øvrigt blevet brugt meget som bak. Det er altså et helt andet løbepensum og løbemønstre, han skal vise på landsholdets midtbane. Og konstellationerne vil også have været temmelig mange. Morten Wihorst, Graversen. Morten Wihorst, Daniel Jensen. Daniel Jensen, Graversen. Christian Poulsen, Daniel Jensen. Og nu hedder den Graversen, Christian Poulsen. Det er bare forårets konstellationer. Ja, det bliver spændende at se, hvem kommer til at hælde mod Bulgarien. Graversen og en mere. Peters. Det bliver kostet kort, det her. Jeg synes, han har vist mange gode takter. Kenneth Peters. Hvad gør han er med?
man får 5 minutter eller en halv time. Gør det altid godt. Fornuftig fodboldspiller. Meget, meget intelligent. Taktisk dygtig, og en spiller, som Morten Olsen elsker, fordi han kan stole på ham. Niklas Jensen og Grausen. Grausen. Whoopty! Godt spark, der bliver fedtet lidt af på vejen. Ja, det er også rammer den knold på banen. Jeg ved ikke, om den ryger igen. Muren rammer måske en knold lige før målmanden. Han gør det klogt derinde, keeperen. Put. Da, bup. Væk med den. Brøndkjær. Ebbe Sand i luften. Martin Laursen. Den svære aflevering, desværre, fra Martin Laursen. Men igen ellers gode danske takter her. Anden halvleg er klar bedre. Det vi så i første halvleg. Men man får stadig fornemmelse af, at der er lidt mere i holdet. Klasnik og Martin Laursen. Besat laver frispark. Og Thomas Sørensen. Det er Grausen, der slipper der. Godt kom ind af Krøldrup. Grausen. Sidste 10 minutter, hvor der gøres plads til Peter Løvenkrantz fra skotske Glasgow Rangers.
Ja, det vil være godt rygstød for Kroatien at rejse til Portugal med en sejr i København. Det har de ikke regnet med. Det har de ikke. Uanset hvor meget man snakker om, hvad resultatet betyder i venskabskampe. Selvfølgelig betyder det. Det er helt sikkert, det betyder noget også, fordi Danmarks landsæson 2004 har været lidt rodet. Vi har ikke rigtig været i stand til at spille godt i 90 minutter og få et rigtig godt resultat. Spille en kanon første halvleg nede i Spanien. Godt resultat mod Skotland. Uden at spille specielt godt. Og igen her i dag, dårlig første halvleg, bedre i anden halvleg. Så vi manglede sådan en rigtig god 90 minutter. Godt udkast fra Thomas Sørensen. Kan han redde den, Peter Madsen? Det kan han godt med et godt langt træk der. Ebbe Sand trækker ind i feltet. Kenneth Perez også. Stadig Peter Madsen. Der kommer Gravesen. Åbning ud hos Niklas Jensen. Gravesen. Ah, det kunne han så sparke første gang måske. Thomas Gravesen, men okay. Muligheden lød der første gang til at højre ben. Et enkelt trækkerhug. Der Peter Løvenkrantz. Ind i stedet for Jesper Grønkjær i de sidste 7-8 minutter. Og Løvenkrantz, der kom med på et af de yderste mandater i brutotruppen. Har blot spillet en enkelt gang i år. Kom ind mod slutningen af kampen mod Estland. Og det er 9. gang, Danmark skal til en slutrunde, EM eller VM. Og så har vi altså spillet sådan en slags farvel og rigtig held og lykkekampe i Parken. Og en enkelt gang på Odense Stadion. Og blot en enkelt gang har Danmark tabt på vejen til en slutrunde til Cameroon. Tilbage i 98, før VM i Frankrig. Gravesen skifter over til Løvenkrantz. De første 20 minutter i anden halvleg, der var han en ny udfordring af Ebbe Sand. Og de havde en del problemer med ham. Det var ikke kun ham, der lavede mål, men han havde også andre gode chancer. Og nu igen har de fået lukket meget godt af ind omkring ham. Og det gør så, at vores spil igen er blevet lidt stivt. Koldrup. Christian Poulsen, Martin Laursen, Peter Madsen og Peres og ingenting. Kroatisk kontraspil, som slet ikke foregår, som det gjorde i første halvleg. De er tilfredse. Der skal bare holdes på bolden. Forståeligt nok. De er også, altså de... De tog deres bedste spillere ud, ligesom vi måske har sat vores bedste spillere ind, Thomas Graversen, tog de deres bedste ud på, så som er nøglefiguren i deres opspil. Der kommer Koldrup ind, og får et frispark. Elven. Ebbe Sand. Der mangler noget bevægelse, men det kommer det måske lige ved Løvenkrantz. Niklas Jensen.
de har virket specielt tunge i kampen af i dag, vores to backs, Niklas Jensen og Helvi, der er ikke kommet meget. Ingen temposkift, eller afleveringen har også været utrolig dårlig. Vi skifter ud igen. Danmark med en enkelt udskiftning, Niklas Jensen ud og ind med Kasper Bøgelund, som gjorde de også i Estland, byttede plads de to i søndags. Kasper Bøgelund fra hollandske PSV Eindhoven. Og ind og spille sin 10. landskamp. Og kroaterne, de tager to mand ind. Og sådan er det. Jeg ved ikke rigtig, hvad der sker dernede, fordi de står sådan set klar. Det er nummermanden her, der... Ja, det er også... Det er svært, at det er. Ja, det er ikke nemt nok. Ja, de har selvfølgelig ikke travlt på sig. Det er jo sådan noget, der... Der er inde i den ende af nogle venskabskampe, gør det sig sådan lidt... lidt ligeglad. Uheldigvis. 13 og 15 er de to, der kommer ind i de allersidste minutter her. Så får de noteret en landskamp i hvert fald. 13. Tokic fra østrigske Graz. Og 15. Nedetiak fra Hajduk Split. Den eneste kroatiske spiller, altså fra Kroatien, fra kroatisk klub. I EM-truppen. Nå, Morten Olsen. Hvad har han fået at spekulere på? En del. Problemet, som vi vidste, vi vil kunne få på midtbanen til kampen mod Italien. Jeg tror, han vil være skuffet over den måde, de har spillet på. Ikke kun i Estland, men også her. Specielt de første halvleg, hvor de var totalt anonyme. Så det kan han bruge nogle timer på hjemme på hotelværelset. Men jeg tror stadigvæk i den sidste ende. Mod Italien vælger han stadigvæk Daniel Jensen, Christian Borgesen og Claus Jensen. Og så Ebbe Sand, måske en alternativ i anden halvleg. Og helt sikkert til de to andre kampe mod Sverige, eller mod Bulgarien først og så Sverige. Der kan det nemt tænkes, at man måske laver om. Og nu i Italien, hvor vi vil være løbestærk. Der vil være plads til vores kontraangreb. Tror jeg, han vælger Jon Dahl på toppen. Også andre ting, ikke igen. To mål igen i dag. Modstanderne to mål i Estland. Spanien lavede to mål også. Og vi har lavet fem mål i fem kampe. Det er heller ikke nok. Og igen i dag også. Bekymrer nogle af de chancer, vi brænder. Jon Dahls i første halvleg. Grønkasse lidt tilfældig af måneden. Redder den. Kæmpe chance i anden halvleg til Ebbe Sand. Og det er sådan nogle muligheder, man skal udnytte. Der kommer måske en enkelt eller to mod italienerne. Men så lad os i hvert fald holde fast i det, som vi tror lidt på, der er mere i det hold her. Det er der helt sikkert. Der er masser af muligheder i vores offensive kræfter. Martin Jørgensen kommer med igen. Grønkær kan spille bedre, end han har gjort i dag. Og der vil blive meget mere plads til vores offensive midtbanespillere, som nok vil blive Claus Jensen. Spørgsmålet er, hvordan vi klarer Vieri, Totti, den spillertype. Ingen som helst tvivl om, at landsholdet har brug for at komme lidt væk fra det hele. Fra den daglige trummerum og fra de to kampe her. Få dem på afstand. Og så snart man først kommer til Portugal, så kan man føle sig det tæt på, kan man lukke blodet. Altså Danmarks første kamp mod Italien den 14. juni. Kroatien er et af de hold, der godt kan gå ind og lave en
en overraskelse VM, hvis de kan holde gejsten. Det har de lidt problemer med i slutrunder. Ja. Men en gave til dem, at de skal starte mod Schweiz. En kamp, som de kan vinde. Og så er de lige pludselig i gang. Grausen. Det kan godt give englænderne nogle problemer. Lidt overivrige englænder. Og så kommer den hårde fysiske træning også ud af kroppen på spillerne. Nu er det afpustningen. Detaljerne, ikke de fine detaljer. Nødboldsituationer. Hvordan skal man markere Totti? Sådan nogle små ting. Man går og hygger sig lidt med det nede i solen. Løvenkrantz. Grausen, Christian Poulsen. Koldrup. Peter Madsen. Christian Poulsen. Så er der fløjtet til afgang. Destinationen Portugal på mandag. Sidste kamp altså for landsholdet inden den tur. Inden de tre kampe. Forhåbentlig flere ved EM-slutrunden. Og altså et ærgerligt og et... et nederlag i parken, som kan give anledning til meget snak. Ja, det bliver det også helt sikkert. Også fordi der er lang tid til, vi skal spille igen den 14. Der er 9 dage, så selvfølgelig skal der skrives, og der skal endevendes. Altså landstræner, jeg tror ikke, vi kan lave om på hans mening. Han har sit hold, det er klar. Selvfølgelig er han skuffet. Han vil være meget, meget skuffet. Ikke kun fordi man har tabt kampen, men også på grund af den måde, man spillede på i første halvleg. Men altså, han har været involveret i fodbold i så mange år. Han er godt klar over, at sådan noget her kommer en gang imellem. Han ved, hvad hans truppe er i stand til. Og vi stoler på, at drengene stadigvæk kan lave et flot resultat, når vi skal til Portugal. Et af de store spørgsmål, som han formentlig, eller som han givetvis ikke svarer på, er Ebbe Sand. Ja, selvfølgelig er det. Selvfølgelig er det problemet, som jeg siger. Men... Ja, jeg må lige afbryde dig, okay. Jan, fordi nu har vi Morten Olsen stående nede hos en anden Morten.